Hej så alle sammen, og velkommen til en lille CSGO-video. I dag så spiller jeg noget komp sammen med, Bikini JR, også kendt som Emil, også kendt som Cilion, som I har set tidligere. Og kendt som Bikini, eller Biggie. Ja, Biggie. Og hvis det er, I gerne vil tjekke hans YouTube-kanal ud, så synes jeg, at I skulle gå ned i beskrivelsen, hvor der vil ligge et link. Og hvis ikke jeg lægger et link, så vil Emil højst sandsynligt huske mig på det og være pisse sur over det. Ja, selvfølgelig. Altid. Så, men jeg skal lige tjekke noget på min mobil, fordi der er en eller anden tøs, der synes det er sjovt at sende nudes til mig. What the fuck, Amalie? Nå. Okay. Rip. Det er fint, så tager jeg også revolver. Jeg er på T forresten. Og jeg er begyndt at få noget lag spike her, det synes jeg er lidt irriterende. Jeg kan ikke se en skid. Hvorfor ikke? For jeg er blind. Hallo, dum eller hvad? Emil, vi ved godt, du bliver. Ellers havde du ikke lydet kæreste. Jeg ramte et bot. Jeg føler mig stolt nu. Jeg er headshot og bare den. Åh. Nej! Rip! Jeg er begyndt at få nogle weird lag spikes, det var da lidt irriterende. Det kan godt være serveren. Nå, får du den også? Ja. Nå. Skal vi bare skynde os og report serveren med det samme? Nej, bare det. Wow, det bliver easy det her. Nej. Hvad er du? Du er Jeg vil lige være døbe en bot. Ej, bot! Nej, jeg vil ikke døbe en bot. Du er CT, right? Headshot. Bro. Nej, jeg er død. Bro. Ja. Er du CT? Ja, Ja, det altid. burde. Nå ja, det burde du nok være, når nu det er sådan. Wow. Ja, bare giv mig AVP'en hver gang, så skal jeg nok carry det her. Nå, sådan dropper man. Det er først noget af det. Jeg dropper bare alt og laver kniv. Fuck jer alle sammen. Jeg laver AVP run. Jeg fik ham. Fuck, jeg er god med den der USB derinde. RIP. Come on, Freddy. Just peek out, you little bitch. Hey, jeg laver bare sådan en revolver run. Det er fucking sjovt. Nej, Nick! For helvede. Nick. Okay, jeg fik bare lige sådan 3 træk. Jeg er fucking ligeglad, jeg er bare sådan. Her is call, man. Good luck, have fun, my friends. Come on, guys. We can do this. Hello, friends, I go B, okay? Jeg går med dig. What the fuck, Rip? Hvorfor har jeg ikke Okay, nogen? nice. Hvad? Sådan der. Someone go A. Someone go A. Nice. Not me. It's B. Vi rusher dem. Rush. Ikke rush din fede luder, mand. Det er sjovt at rush. Bang. Jeg bruger der dør jeg. Ja, fucking der. Boom. Headshot. Ja, jeg fik også lige headshot. Nu rusher vi. Nu kan vi gøre det. Nu gør vi det. Han tech 9. Hey, jeg købte. Så løb. Rush middle. Hey, her. We have the bomb. Secure the bomb. Jeg dækker CT-spawn, eller T-spawn og B.
Jeg kan ikke høre, hvad de siger. Okay, hvis du bliver ved bomben, så rusher jeg efter ham. Ej, det her lag her, jeg kan simpelthen ikke tage det. B, ja, B. I am on my way. Er det ikke Good bitches? job, bro. Sådan, Emil. Det er sådan, man rækker bitches, mand. Jeg går bare pistol igen. Nå, jeg har lige købt en 4. Nej, men jeg gemmer Okay, du køber en deagle, så får du min M4. Jamen, jeg har ikke nogen deagle. Jeg har kun Køb- revolver. Nå jo, så køber en revolver. Revolver? Yes, jeg har revolver. Og så får du min M4. Det var den forkerte. Du får min... Kom on. Ja, mand. Okay. Jeg går af. Jeg går B. Som den eneste. One is long. Or maybe Har de rushet af? Jeg ved det ikke. Der er ikke nogen tunnel. Der er ikke nogen CT-spawn. Eller ikke CT-spawn hedder det. Jeg fik en! Jeg kommer bagfra. Revolver lock. Elsker bare at troll med fucking revolver. Ah! Hvad fanden? Hey, var det A? Eller var det B? Nice, my friend. Jeg går tunnel. Ja, det er derfor, jeg ringer. Faktisk kører egentlig meget godt alligevel. Good job. Jeg fik Okay, ikke han revolver smed kill. simpelthen 4 granater. Skal jeg gå revolver med dig? Ja, mand. Ja. Kan jeg ikke AVP? Hallo, kast ham med den der M4. Kast ham den der. it's my You, baby. no, I'm good at AVP. You will get M4. Baby. Please, This is the mine. just die, you bitch. Bro, Please, my friend. hvor er du nede, mand? Why do this, my friend? Come be. Bomb drop. Why not looking mid, my friend? Give me the AVP, my friend. Bro, stop. This one. Hehe. This one. I'm good with AVP. Bang! Nå, fuck off. Han T-spawn. Åh. Ikke rush. Tunnel. Thing. Woo! Oh. Can I get AVP? You will get the AK. I got a SSG. Fuck you. Guys, do you want to know something? No. Why do you want AVP? Buy one. No, I got no money. I got Asian skills. I got Asian skills. No, because you're not from Asian. I'm from Asia.
patient, more than you. Nord. Dude, you are from Poland. Shut up. Kurva, I'm fra Poland. Okay, det er altså begynder at blive lidt fucked. Short guys. Jeg er på vej. Bagfra endda. Fuck, jeg hader den her sniper her. Ej, fuck, jeg glemte at højreklik. Good distraction. Fuck! Rip dig! Det var så rimeligt. Now I got money to AVP. I go B. You see, I'm a very good AVP. Your mom is. Why no one help me on mid? What the fuck? Guys, you need to help me next time. Nice knife, dude. I like it. In your butthole. I like the Dejligt. knife. Jeg tog din AVP. It's my knife. I know it's looking beautiful. Like me. Not like me. I got your AVP. You're Poland. No, I'm not Polish guy. Dude, I'm Asian. I'm dude, shut the fuck up. No, you're not. Shut up. Wow. Jeg er din ven. Det er meningen, jeg skal fuck dig op. Fuck that. Jeg elsker at stjæle folks AVP'er, bare fordi at de bliver fucking sure, hvis ikke man giver dem dem. Jamen for helvede, mand. Ej, mand. Vi spiller fucking godt, mand. I er guder. Og du er AVP? Hallo? Ikke rush. Ikke rush. Hallo, jeg stjal din AVP for helvede. Slap af. What? Han stod dernede. Og tag den der! Tag den der! Den er frækkere. Giv mig den lige. Giv mig den. Giv mig den. Fuck Giv mig den. det af. Hallo? Ja! Do you see? I got you AVP now. Asian are the best. Hvad har skrevet de? Report from grief. Nå. Oh no! AVP. Oh, wow. Asian beast. Wow. Hvor er han fra? Cursed. Are you a girl? No. Okay. Or a boy? Okay, I think you are a boy. What? I am 7 years old. That's sick, bro. You're very, very good. I think. Thank you. Bomb dropped. Åh, fuck af, man. I'm playing on my Smurf account right now. Lala. It's not my Smurf. Which rank are you? He took my accounts. for the Check it skins. out. Nice. Nå, så blænder jeg i mig selv. Can I get a FP, please? Maybe. Okay. No. Så får du fandme en, mand. Thank you. I love you. I love you too. You my best friend. Så jeg er endnu liv med hende, eller ham der, jeg ved ikke. No! Du står i vejen, din... Hov, nej, der er friendly fire på. Fuck, undskyld.
short. Åh, Fuck, okay. fucker. Go short. Nice. Jeg har 5 HP tilbage. Ha. Bare stå cam der. Lige der. Okay, mid. God idé egentlig. Han camper i T-spawn. Der er lige der en, der har fået band. Ja. 12 minutter. Oh. No! He's going mid, he's going. Or short. Long door. The other team is trying to surrender. Jeg har alt for mange penge. Thank you. Jeg går AVP sammen med dig. I'll get them. Yes. No. Nice. Easy. Because I love AVP. For guidance. Nice. Is it B? One is me. 7. Damn. Thank you. I need to stop rushing. I know that feeling. Your M4 is so awesome. Jeg kan slet ikke høre, hvad de siger. Og det var bomben. Woo! Så du lige mit... 4K! Easy! Yes. Jeg kan ikke høre, hvad han siger. Hvad siger hun? My Smurf account is... my Smurf account is goal 1 and my main is goal 4. Ja, som I kan se her, så fucker det hele lidt op, eftersom at Emil han er rigtig dårlig til at snakke, når han sidder og spiller, ligesom jeg er. Så din kæft. Hold da kæft. Sådan. Igen, som jeg sagde før, Emils skyld, så I skal gå ind og hate på hans kanal. Ja, som vi I tydeligt kan se her, så igen, vi snakker ikke rigtigt, og ja, Emil mener jo, at det vel er fordi, at vi skal koncentrere os i de højere runder, så det er vel altid en undskyldning eller noget. Hvor kommer de fra, siger du? He's long. Hold kæft, vi snakker ikke særlig meget. Det her det bliver en kedelig, det her det bliver sådan en, hvor vi bare... This is so nice. Ja, det var rigtigt. Okay. Sådan, min ven. Jamen, hvad fanden, altså, det er bare... The first one. Give me my place back. What? Hvad fanden, altså, I'm jeg always first. spiller faktisk rimelig godt i den her. Okay, 15-4, det... Okay, jeg er bare den med flest penge. Ja. Åh, fuck. Sorry. Wow. Bye bye, Chris. I shouldn't use grenades. Maybe they can win this one.
Jeg tror lige, jeg skal skrue op på min lyd, for jeg kan slet ikke høre, hvad hun siger. Okay, VP T-spawn. Maybe Ace? Maybe. What the fuck? Oh my god! How? This one. Go for Det me, var go et for mandigt skrig, det der. Oh my god! Det var altså... Det var altså fucking frækt. Er det dig, jeg sidder og glor på? Er det dig, der sidder i B og kigger ned mod A? Nej. Eller midt hedder det. Når du står ved bomben. Ja. Hvorfor kan jeg ikke skifte? Det var det jo sådan. Hvis jeg får Ace. Det bliver fucking... Det er T-spawn. No! Oh. No! Fuck! My life! Ej, That was det der... fast. Det var altså... Det slutter. Jeg så lige hans hoved. That sucks. I was so close to Ace, my friend. You sucks. Nope. Altså, så er jeg bare autosniper. Jeg er fucking ligeglad. Jeg har så mange penge, jeg kan ikke bruge dem til andet. Sådan, det her. Woo! Easy peasy. Okay, det var altså rimelig klamt. Hvor var det? Så var det dig, der lige tog hele holdet? What the fuck, guys? Oh wow, I took 3. Oh my god. Jeg styrer det her game. Bro, why is it me that is recording? You got every fun time. That's so easy. Yo guys, this is my first game today. Wow. Because you are the best. Yes. No. You have good teammates, that's what you win. Yeah. Bro, next time you are recording. What the fuck? Rip, de gav op. Guys, Yeah. Oh my god. I got a case! Woo! Oh my. Yeah, best skin ever. Oh my god, jeg fucking er syg til det her game, man. Fuck dig, din fucking luder, mand. Du får bare ikke gå. 24-5. Okay, Rip. Okay, det her det bliver den sidste, for ellers så skal jeg nok ned og spise. Vi kan sgu da ikke... Skal vi ikke spille noget andet? Jo, det kan vi godt. Okay, det var så fucking rip. Jamen, tak fordi I gad at se med. Det her det var bare et bevis på, at Emil han hacker fucking meget, men... Nice. Sådan der. Det kæft. Tjek Cilion ud i beskrivelsen, og ellers så må I have en super fed dag. Hej hej.